TV-avisen. God aften. Obama er flyttet ud af Det Hvide Hus. Der har været topmøde, og Obama har tabt til Bill Clinton. Isbjørnen Knud har været i fængsel for at skjule et menneske. Det var frygteligt. En dag i Havnstrup Zoo var der en mand på 46 år, en grønlænder, som havde været lidt for fuld og var fløjet ud over kanten på isbjørnebroen. Knud har spist isbjørn og kommet i retssal og fået en dom på 2 år. Det vil sige, at han ikke må komme ud fra offentligheden. Han får ikke så meget foder som de andre, og han får ikke så meget belønning. Knud han har det lidt svært nu, men det kan vi også godt forstå. Vestas har lige fyret hundredvis af medarbejdere. Vi har fået et interview med Ditte Lynger. Vi har taget herud til Vestas, fordi at vi skal tale med Ditte Lynger. Hvorfor fyrer du så mange medarbejdere? Det er bare lidt til. Okay, men når I har sådan en godt tema kørende, hvorfor fyrer du dem så? Fordi at de har været så dumme. Nå, det har jeg har ret i fast ud. Og vi siger tak til Anna for hendes flotte præsentation ude ved Ditte Lynger. Det næste ting på programmet, det er, der er blevet en rigtig stor juleudsalg af julelys. Det er for eksempel sådan en snemand her, den er faktisk virkelig billig, den koster kun 5 kroner. Og man kan købe den i, nu skal jeg lige se, i Lurstrup i Vindby. Og du kan købe den kun 5 kroner. Jeg ved slet ikke, om det dur mere, men det er altså sådan en snemand her. Det er sådan en snemand, som jeg har her. Og den koster kun 5 kroner, og den kan lyse i forskellige farver. Og den koster kun 5 kroner. Det er helt vildt, at de er på grund af finanskrisen. Det er sådan, det er. Og så videre til vejret. Dagen i dag har været ret overskyet, især i den nordlige landsdel. Senere på dagen har det været lidt slud, og det er derfor julen er kommet. Men i København har det været sommer og sol. Folk har taget på badestranden og badet, og det er jo bare godt. Dagen i morgen er ret vild og voldsom. Jeg vil advare Randers, for der kommer meget sne, og der vil være isglatte veje. Det var vejret for i aften. God aften.